Jeg har smidt en bogen derind, så han skal bare kigge på. Okay, godt. Okay, intet bogen. Fingeraftryk, det. Det kan også spørgsmål. Fingeraftryk, det er der ikke. Så må vi se, om der er ghost ops. Ja, der var en lyd. Do you listen? Do you listen? Hey, jo, vi skal ikke efterlade mig alene herinde. Det må I ikke. Kom. Jeg hørte en dør, eller sådan noget. Har de lukket de dumme døre her? Lad dig være med at åbne den igen, de dumme spøgelser. Og det skal nok ikke sige. Hallo, lad være for helvede. Samfundsrevoluer. Nå. Vi så vil vi få tog, så vi kan mærke den kommer rundt. Og så låser døren nemlig. Og så kom der en lyd af en dør, der lukkede. For helvede. Kom og tag, jeg tog det her billede der. Hahaha, skal jeg til dig sådan, der tog billedet? Ja. Lol. Gå, spøgelses orb. Jeg ser i hvert fald ikke nogen. Jamen det kan faktisk også godt være det rum inde ved siden af. Jamen der var frosker, der er derinde i det rum, Jonas. Og det var da han snakkede til os, jo. Ja, det er også ringende. De kan bare skrive vindkameraet op, eller tage et ekstra kamera med ind. Det må vi... Nej, det har vi ikke. Fuck. Jo, men vi ved ikke, hvor det er hen. Vi skal så skal vi ud og kigge på... Jeg har lige fundet den, for fanden. Nå, no, sindssygt. Ja, jeg er mega sindssygt. Mega sej. Voila. Jeg giver mig lige noget salt til, hvis det er, vi tror, det er et andet rum ved siden af, måske. Og lukket. Hvad hvis det er? Nej, det er jeg tror ikke, det er herinde. Nej, det er lukket der. Ja, det gør den herinde. Dumt sige. Jeg smider bare det salt, men der er stadigvæk det lige. Vi skulle også have flyttet på kameraet. Det er herinde. Vi skulle også have flyttet på kameraet. Nå, det er rigtigt. Ja, sådan der. Så lukker vi lige døren, så går vi ud i bilen. Eller vognen, eller hvad der. Skal vi ikke kalde bilen for et eller andet? Som Bob eller sådan noget? Hvad siger du? Skal vi kalde bilen for Bob? Ja, vi skal ud i Bob nu. Ja. Vi skal gå ud i Bob. Lidt i Tesla. Eller hvad sagde du? Det er sgu da ikke en Tesla. Vi kalder den for Bob. Ja. Pasta, bum, sov. Bob pasta. Bob. Ej, jeg kan se Bob. Ja, jeg kan godt se pasta. Er den pasta nu? Nej, det er bare efternavnet på den. Nå, Bob pasta. Bob italiano. Pasta Bob, kom her. Speciallæge, praktisk planlægning, stabiliseringsperiode. Oh, det er sådan, som vi skal kalde den i stedet for. Nej, jeg kan ikke engang finde at sige alt det der. Så. Der er ikke det lærer at sige det der. Pis. Hvad har vi brug for piller? Det har vi nok, hvis vi ikke skal dø. Ja, Prins, tag lige en pille, du. Din s... Prins, Prins. Hans sanity er på fucking 25. Prins. Så skynd dig bare derind. Prins, tag lige en kærlig pille. Du kan tage pillen med. Det gør jeg. Kigger op i luftet. Han er kun han alene. Han er ikke så glad. Vi lader ham bare ved. Ja, når han kommer. Prins, du skal lige tage den pille her. Ja, tag pillen. Om du ikke dør. Så skal du sgu da gå med for helvede. Ja, jeg skal lige have light om med sådan der.
Okay, jeg også kan slukke din lommelygt og gå ind og kigge. Så gå ind og kig på toiletterne, så jeg kan se om der er ghost op. Du kigger, hver gang du kigger ind på toilet, så kigger du hele tiden væk fra det. Du kan ikke se noget. Du kan ikke se det. Der er ghost op, der er ghost op. Det er en hoppe. Okay. Jeg skal bare ikke dø. Prince han laver hjemmelavet hund. Fuck laver nu. Bange, ja. Hvad fanden er det, jeg kan høre? Det er, jeg forskrækker bare printeren for. Vi går ned. Herned. Her. Herover. Ja. Gemmer vi os bare ned i hjørnet, og så venter jeg på, at det kommer rundt, sådan vi kan få en lav scene til. Og så tænder jeg op i den her, for at afvise spøgelser, som vi klarer. To objectives. Godt. Ja. Alle sammen. Prince også dig. Er du lige kommet tilbage? Ja. Så fordi jeg tror, jeg kommer tilbage på samme tid, hvis det var. Hvis du lige er kommet tilbage. Jeg er lige kommet tilbage nu. Ah, okay. Jamen, jeg er nødt at pisse og lave to fiskefrikadeller med. Det er faktisk sjovt, jeg også. Vi går begge to ud og pisse, og vi går begge to ned og lave mad. Og vi kom tilbage på samme tid. Lol. Ja, fuldstændig. Jeg skyndte mig faktisk også lidt, fordi jeg troede, at der er Punchy sad og ventede på mig i bussen. Nej. Jeg tror kun, det var Punchy, der ventede på os. Ja, nå. Punchy, er du på vej? Du er ikke en skid på vej. Hvor fanden er du henne? Ja, jeg kommer. Jeg er indenfor. Du er ikke. Så er du på den rigtige vej. Prince, på enden af den gang, du gik ind af, her står vi, nede i rummet, helt nede i hjørnet. Det er der en... Nå, han kan sgu lykke først. Prince, gå lige fuldstændig tilbage til der, hvor du kom fra. Okay, jeg er udenfor nu. Nu er jeg helt i hovedet her. Okay. Så gå ind. Er hoveddøren. Præcis. Åh oh, nej, prinsen har det vist ikke så godt nu. Åh oh, nej.
Her, punch, her, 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 kom. Den er vej. Her, nej, her er en punch, her. Her for helvede. Her, lige her, hvis sådan er der. Kom. Vi er lige her. Fats, hvad er det, kom nu. Den er vej. Det er den, det er her, det er den indgang hernede, vi skal ind af. Okay. Punt, er vi enige om at fiskefrikadelle, det smager mega godt? Det, du synes det smager godt, men du er bare blevet for vant til smagen, så du smager det mega kedeligt. Ja. Det var det der problemet. Okay. Du skal til at tage pizza. Ej. Prince. Prince, du går lige derind igen. Den er... Jamen det er fint, at gennemsnittet er under 25, så det er fint. Ja. Nej, du må godt gå herud igen alligevel. Undslip. Okay, jeg skal ind og bruge den her smooth hest under her. Kom, vi går lige derind igen, bare fordi det... Så prøver vi. Jeg kan også bare selv gå derind, så kan jeg kigge på kamera. Okay. Altså, I kigger på kamera, så klarer jeg den her smooth hest ting, hvis jeg kan finde ud af det. Jeg har da bare en kleft. Nå, det er en hoppe. Skal ikke bare se. Høns, har du gættet på hoppe? Har du, Oliver, har du gættet på hoppe? Har jeg gættet på hoppe? Har jeg på hoppe? Jeg tænker bare, vi skal komme afsted. Nu gider jeg ikke vende mere. Yes. Ja. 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 Afsted med os, Brøn. Hvad er I? Så tager vi... Vi er godt med dem, vi skal. Fængsel. Ja, fængsel, ja. Ja, i en hoppe. Det var fantastisk. Ej, vi kan stadigvæk ikke tage... fængsel. Pis. Så tager vi bare... et... den der. Alle de ting, der er på... hvor fanden er punten? Alle de ting, jeg har smidt ind, det er... det er en du gider punten ikke mere, eller hvad? Han er bare bøs. Ja, han tror ikke. Okay. Så går vi det bare. Jamen, så kan vi også tage, vi kan tage det mindste map, det tror jeg ikke, vi gør. Jeg tænker, at vi afslutter video nu. Ja, okay. Jeg trykker bare start. Nå, skal jeg så afslutte indgame, ja. Eller? Nej, ikke indgame, bare videoen. Ja, vi går lige derind, og så slutter vi.